Ja, jeg skal bevise a i eksponentielle funktioner, og a er fremskridtsfaktoren, som er, hvis vi går herfra og hertil. Formlen for a er ja. De to forskrifter vi har er y1 lige med b gange a. Sådan. Så skal vi dividere vores to ligninger her. Så på den ene side kommer den til at se sådan her ud. På den anden side ser den sådan her ud. Yes. Så her, så går b ud med hinanden. Så kan jeg via mine potensregneregler vide, at når det ser sådan her ud, og grundtallet er det samme som i det her tilfælde a, så kan man bare minus potenserne. Jeg skal lige være total. Yes, så kommer det sådan her ud. Så for at stå a alene, så skal vi gøre sådan her. Og det skal vi selvfølgelig gøre på begge sider. Går det ud med hinanden her, så vi har følgende stående tilbage. Og det var beviset for A. Okay, så skal jeg lave beviset for B, hvor formlen er der. Der er altså meningen, at vi skal have isoleret B, og så dividerer vi på begge sider. Ja, og så over på den her side, der går de så ud med hinanden. Så det bliver til det her. Ja, og så har jeg bevist B. Og så kan vi lige prøve at tage et eksempel. Hvis vi vælger at tage nogle koordinater her. Og 11. Så det her er x1, og det her over det er y1. Så skal vi lige have nogle. Så siger vi 13, og lad os sige 18 herovre. Så skal vi x2 og y2. Så tager vi lommeregneren, og så sætter vi bare vores tal ind i formlen for a, for eksempel som jeg har skrevet herovre, som er x2 minus x1. Så går vi herover, siger x2, det er 13. Så siger vi 13 minus x1, som er 8. Så skal vi lige have kvadratrod. Så skal vi have y1 minus y2, så kan vi se vores, eller divideret herover, og y1, det er 11. Så det er 11 divideret med y2, som er 18.
Og det er så lige med 6,74. Det er så lige med A, som er fremskridtsfaktoren. Så kan vi prøve at tage B. Formen bliver stående heroppe. Nu. Yes. Så kan vi prøve at sætte tallene ind i formlen for B, som vi har stående heroppe. Så finder vi vores Y1, som er 11. Yes. Og det dividerer vi så med tal der. Vi ved, at vores A-værdi er 6,74. Skal vi så have opløftet x i første, som er 8. Så sætter vi det ind på lommeregneren. Og så får vi B til at være lige med 0,00000 2583. Og det var det. Og så kan vi sætte vores værdier ind. Så her. Gange A, som er og så er vi færdige.